Så alle sammen, velkommen til den her video, og i dag skal mig og selveste BK tale om kvinder, bror, man. Så det første vi gør, er at vi skal tale om vores type, hvad vi godt kan lide i kvinder, værdier og vores præferencer, og så efter det tager vi 10 spørgsmål, som anonyme kvinder har stillet til mænd. Så lad os bare hoppe ind i det uden at sige for meget. Let's get it. Let's get it, man. About to go crazy, man. Hvad er din type, bror, mand? Min type, bro, det er en kvinde, der respekterer sin mand. En kvinde, som har noget mellem hænderne. Forstået på den måde, at ligesom... Hvordan mellem hænderne, bror? Mellem hænderne? Hvordan? Når hun har ambitioner. Okay. Men også andre ting, bro. Det er crazy. Og at de har god personlighed med stort P. Alright? Dem af jer, der ved det, I ved det, bro. Og ja, man, just be... What? I don't know what that can say, bro, but hey, just be sweet and I'll love you, bro. That's it. Hvad med dig, Nanis, bro? Bro, du tog det helt. Men jeg synes, jeg kan virkelig godt lide, når en pige er klog. Det behøver ikke engang være skoleklog. Kan du følge mig, når hun er vis? Ja, når hun ser, okay, hun ser, for eksempel, hun har en veninde, ikke? Hun ser, hendes veninde er fucked up mod en person, så ved hun, okay, jeg skal lige passe på, fordi lige om lidt så er fucked up mod mig. Jeg kan godt lide sådan noget, bror, når hun fortæller mig sådan om, og du ved, når jeg kan lære fra hende indenfor, og hun kan lære af mig. Jeg kan godt lide at være et team, bro. I like that, bro. Oven på det, så kan jeg også godt lide, du ved, lidt at sige. Lidt. Hey, bro, man. Hey, I'm a big guy. I need some. Yeah, bro, we har brug for det. Der er ikke så meget. I need some, yeah. Lidt happy ending, bro. What? Happy? Ved du ikke, hvad happy ending er? Jo. Ja. Hello, happy ending. Glem det der fis. Men bare en klog pige, der styrer på sine ting. En pige, der ved noget, og som jeg kan lære af, og hun kan lære af. Okay, næste år. Hvad med ydre, bror? Hvad med ydre? Fordi vi snakker meget indre. Hvad med ydre? Sådan okay, ydre, bro, ikke? Og alle kvinder, der ser med, bro, ikke? Lad være med at blive stødt. Men hey, man kan godt lide, når der er et par former, if you know what I'm saying, bro. If you got a little, you know what I mean, bro. Shit, man. Hvis du har lidt foran og bagved. Og de der læs, bro, de skal bare sukke væk, bro. Anyway, bro, jeg siger bare, der må godt være lidt former i. Du kan godt lade lidt bagved og så også foran. But hey, if you got a pretty face, det vinder over de andre ting. Men de andre ting, det er bonus, bro. Jeg er fuldstændig enig, bro. Jeg vil også sige det samme, bro. Pretty face, bro, der skal bare Jesus, bro. Oh boy, this what I'm moving. Nej, kom videre til det her. Videre. Ej, nu vil lad os gå videre til spørgsmålene, bror. Lad os bare hoppe straight in. Ej, lad os se første spørgsmål, okay? Hvad vil mænd have fra kvinder, bror? Ærligt overordnet set, bro, ikke? Vi vil bare gerne have deres kærlighed. Kærlighed, det betyder... jeg var ved at sige noget crazy, bro. Ja. Men vi vil gerne have jeres kærlighed. Og bare I støtter os, fordi der er ikke nogen, der gider være sammen med en kvinde, hvor at du er i gang med at kravle op på træet. Forstår du? Okay, træet, det lyder som om vi er monkeys, men... Ligesom hun støtter dig ikke i det, du gerne vil have. Er vi enige, bro? Hvad sagde han? Han sagde, bro fik flashbacks. Bare lidt shit, bro. Men moralen er bare, som jeg siger, hvis en dame, hun ikke støtter dig i det, du vil, bro. Det er det mest attraktive, det der. Det er det mest attraktive, når du har en dame, der støtter dig igennem det hele. Når hun siger, arbejde lige lidt hårdere. Når hun siger, den stilet, når hun er stolt af dig. Og faktisk forstår, når du har travlt, bro. Når du har travlt. Okay, hvad gør kvinder, eller hvad kan en kvinde gøre, som der virkelig irriterer en mand? Vi vil faktisk lige tale om en ting. Det er, når de taler som mænd, ikke kæmpe turn off. Og når jeg siger taler som mænd, så er det sådan der, når de rigtigt, du ved det der, når de prøver at spille over i det, sådan der. Hvad fuck laver du? Ja, sådan noget, hvis en kvinde ikke bare er en kvinde, bro. Sådan noget der. Også bare hvis der tydeligvis er noget galt med jer, og man spørger, hvad der er galt. Ikke noget. Og så efter surmuler I, fordi I vil have, at vi skal spørge alle, men vi har lige spurgt jer, og så siger I, der ikke er noget galt. Hvad er det for noget, mand? Ja, men hvad er det for noget? Det er fucking rigtigt. Jeg kan slet ikke, bro. Der er ikke noget galt. Der er ikke noget. Og så lige pludselig, så falder hammeren bare. Ja, så falder hammeren bare, og så begynder I bare. Og så også bare en ting. Nogle kvinder, I kan godt lide at snakke om ting, der er sket i fortiden. Lad være med det. Ja, bare lige, man kan godt lige hurtigt vente, men ikke mere. Ikke det der dvale på det lang tid. Ja. Det er i hvert fald en ting, der er irriterende på. Det er helt sikkert, man gør det, man. Hvad er os drenge, ikke? Hvad er vi insecure om, når det kommer til sådan der kvinder? Skal jeg være ærlig på, ikke for mig selv, men jeg snakker mere generelt for alle drenge, because me, I don't give a shit, to be honest. Men jeg tror, mange drenge er insecure over, at de er gode nok, bro, body, size, you know what I mean? Come on. Size, bro, når I ved, jeg mener size, så mener jeg size. Come on. Og så bare ligesom,
Det er Willy, ja? Ja, præcis, bro. Altså, tilfredsstiller de deres dame nok og sådan noget? Er de gode nok? Er der andre, der er bedre end dem? For eksempel, jeg kender nogle drenge, bro. De føler et behov for at gå i fitness, kun fordi de har en dame, så deres dame, så de kan være satisfied for deres dame, forstår I? Så... Fordi på det piger, bro, piger kan få alt, hvad de vil have. Og hvem vil de vil have? Det kan vi drenge ikke, jo. Piger ikke? Du kan altid finde en som en pige. Ja. Altid. Men det kan en dreng ikke. Vi skal kæmpe lidt hårdere, og det er bare realiteten. I kan ikke deny it, bro. Ja, sådan er livet bare, you know what I mean? Der er nogle ting, vi skal, der er nogle ting, I skal. Just be like that, you know what I mean? Ja. OnlyFans. Hvor kommer det fra? Ja. Hvordan har vi mænd det med succesfulde kvinder? Ting er ikke, hvis en pige er succesfuld, ikke? Det er rigtig attraktivt. Men ting er sådan, mig personligt som mand. Jeg føler ikke, at der kan være et alt for stort gap. Jeg kan ikke komme som en arvam, og så gå over til en eller anden pige, der laver 6-7 figures. Skal du følge mig? Nej, jeg kan ikke komme og så være repræsentabel og så sige... Men hvad kan de? Ja, jeg føler, hvis de har noget, bro, som du ikke kan veje i materiale og penge og guld og alt muligt fis, så kan du godt. Men jeg føler som mand, bare sådan, det er sådan min kønsrollebillede er, det er sådan verden er, bror. Du kan ikke komme som en eller anden mand, og så du tjener 10 kroner om måneden, og så gå op til en eller anden fucking CEO. Der tjener så 5 figures, 6 figures. Det kan du ikke, bror, man. Det kan du ikke. Sådan virker det bare ikke. Og det ved hun også godt selv, det er derfor, der aldrig sker. Facts. Altså, vi lever i en verden, om vi vil acceptere det eller ej. Altså, en mand kan ikke gå hen til en kvinde, der er mere back. Men og det er ud af respekt, bro. Jeg har al min respekt til de kvinder, der har gået og lavet dem sammen, selv en karriere. Specielt hvis det er på ærlig måde og på ordentlig måde. Og ikke OnlyFans. Bro, er der noget galt med OnlyFans? Jeg ved det, I don't know, bro. Personligt. Ærlig, bro. Respect, bro. Get the bag, bro. Money is money, you know, man. Min dame skal aldrig lave OnlyFans, bro. Glem det, bro. Jeg vil hellere hoppe på en bro, bror. Ja, vi er enige, bro. Jeg vil have en dame, der laver OnlyFans. Lad mig bare være helt ærlig. Også fordi, når min søn i fremtiden... Han går ind og kigger på sin mor, mand. Han kommer i skolen, de skal vise ham, hey, det er sjovt, man. Det er sjovt. Kom nu lidt. Respekt til dem, der kan, okay? Respekt til dem, der er bedøvende ligeglade. Men mig, jeg er ikke ligeglad. Kan man egentlig give dem respekt, bro? Nej, ikke engang respekt. Okay, men respekt. Hvis det er det, du gerne vil, chase the bag, bro. Bror, jeg anerkender, men jeg støtter ikke. Kan du følge mig? Ja, præcis sådan noget der. Hvordan klarer mænd sig med en partner, der ikke har noget sex drive? Sådan der ikke har lyst til at, du ved... Det behøver ikke at være decideret sex, men det behøver ikke at være natural obligations. Det kan bare være sådan generelt, der ikke føler for dig. Jeg føler, bror, hvis du har en partner, der overhovedet ikke gider sådan der at være, du ved... Sexual active. Rundt om dig, bror. Kan du følge mig? Det er sgu da meget simpelt. Du river den bare af selv, jo. Ja, så er det bare godt på toilettet. Altså, er det ikke bare sådan noget? Bror, jeg vil ikke engang være sammen med nogen, hvis de... Nej, men ærligt ikke. Hvis du har en partner, der ikke engang er sexual attracted til dig, så skal du ikke være sammen med dem, vel? Der er forskel på at være sexual attracted og holde det tilbage, og bare overhovedet ikke være sexual attracted. Ja, fordi så tænder vedkommende ikke på dig. Ja, hvis de ikke tænder på dig, bror, så hvorfor er I hovedet sammen? Så er det bare open relationship, bro. Går du ind for open relationship? Det kan, bro, fordi tænk, hun kommer ind, bro, så er det bare tid til at få sloppy seconds, bro. Basically. Du sloppy seconds. Du stikker ned, bro, og siger, hvorfor er der stadig noget jizz her, bro? Du stikker ind i røven, der kommer ud. Hvad kræver det for en kvinde, sådan der, for at skulle have en relationship med en mand? Hvad kræver det af dem? Altså, det kræver, at de viser, at de er det værd. Det kræver, at de viser, at manden faktisk vil bruge sine ressourcer på hende. Tålmodighed. Ja, det betyder meget. Respekt. Ja. Loyalitet. Hun skal arbejde med dig. I skal bygge en empire sammen. Det er Præcis, bror. Og så betyder det også noget, at ligesom, hvis du giver 100%, skal hun også give 100. Der er ikke noget, der hedder 50-50, så de giver 100. Begge to skal give 100. Præcis, bror. Det skal være... Come on! Det skal være sådan noget der. I skal begge to arbejde. Det behøver ikke være på samme måde. Det behøver ikke være, at den ene tjener penge, og den anden også tjener penge. Du ved. Det skal bare gå op. Kan du følge mig? Der skal være teamwork. Der skal blive puttet indsats ind af begge parter. 100%. Cheat code, ikke? Til hvad nu der wealth, bro. Det er marriage, bro. Fordi hvis I arbejder sammen, ikke? I kan, du ved, mix hinandens ting sammen, jeres business, bro. Der er ikke nogen, der kan stoppe jer. Lad mig lige sige en god ting. Husk at sørge for at give jeres mor, du ved, ejerskab over tingene. Ja, det er rigtigt. Hvad hedder det? Ham med fodboldspilleren, bro. Hey, ikke bare få alle, bror. Alle skal gøre det. Alle jeres egen del, skriv det jeres mors navn. Ja, når jeg køber en beat, mors navn. Når jeg køber hus, jeg ved det ikke engang, mors navn. Når du har en konto, mors navn. Alt det der, bror. Mors navn, alt det der. Fordi du ved aldrig med din dame eller din fyr de her dage, bro. Hvordan kan kvinder få mænd til at føle sig sådan sikre og tilpasse i deres forhold? Ved at vise dem, at det kun er dem.
der ikke er andre. Hvad hvis du har, sådan, lad os sige, du har en kvinde, ikke? Hun er et rigtig dejlig, bror. Hun får alle til at kigge, bror. Ja. Hvad kan hun gøre sådan der for? Det hun kan gøre er, at hun viser dig, at hun ikke er interesseret i den opmærksomhed. Men hvor mange gør det de her dage? Hvis en kvinde, bro, hvis en kvinde er en 12 ud af 10, og hun godt ved det, og hun får masser af opmærksomhed, det er de færreste, der faktisk brusher den af. Og nej, jeg har en mand. Det kan godt være, at de siger, at de ikke er single, men de kan godt lide opmærksomhed på. Så hvis hun viser dig, at she ain't about their life, og det kun er dig, der er set på, men hvor mange gør det i dag? Hun kan være nu der reassurance for eksempel. Præcis, det er hvad jeg føler, bror. Jeg føler også dig som dreng, ikke? Hvis du skal have, bro, lige meget hvad du skal have, ikke? Du skal være et sted som manden, lad mig bare være helt ærlig, jeg kommer fra meget masse. 100%. Du skal være et sted som manden, det er ikke, hvor det ikke engang er et spørgsmål, bro. Hvor din værdi, bror, du kan ikke engang åbne munden, bro. Man skal bare kunne kigge på dig, se på hvem du er, hvad du laver, og så ved man, okay, ham her, det er ikke det værd for hende her, rende rundt med alle de her arms, bro. Det er bare det, bro. Nej, det er facts. Jeg føler, hvis det ikke er sådan, så er det ikke det værd for mig. Nej, det er facts. Så er det sådan lidt, bro. Og bro, også bare reassurance, forstår du hver dag, hun siger til dig, du klarer det her så godt, du ved. Forstår du? Ja, bro. For reassurance, det bliver undervurderet. Mænd får det ikke nogen andre steder. Så, når man får det, så bliver fordi mænd gør det på deres stand. De siger altid, at du lavede det her så godt i går. Jeg er så stolt af dig, bla bla bla. Hvor tit får mænd at vide, at vi gør det godt? Det gør vi jo ikke så meget, vel? Aldrig. Så hvis din dame gør det, I kan gøre, piger, bare lige sige til jeres fyre, han gør det godt. De bliver helt glade, de smelter helt, bror. Tror mig, det er bare det, vi har brug for. Fordi mænd ikke, de er ikke så vant til at få, du ved, komplimenter hele tiden. Så bare én ting, ikke? Man går helt crazy. Ja, præcis, bro. Giver mænd om sådan fysiske uperfektioner, sådan der. Giver mænd en fuck om det fysiske? Altså, betyder det fysiske meget? Ja og nej, bro. Hvor meget? Altså, selvfølgelig nogle mænd, de har præferencer. De vil gerne have en pige, har en vis røv, vis størrelse og sådan noget. Men ærligt ikke. Som sagt, hvis din personlighed, og du ser godt ud, bro, det er det minimalt, for sådan nogle ting kan man ændre. Forstår du? Yeah. Hvis du føler, at din dame ikke har en god nok røv, du kan ændre det. Men jo, vi giver, det betyder noget, bro. Bro, lad os bare hit the gym, kan du følge mig? Ja. Men oven på det, ikke, bro. Det betyder noget, men det betyder ikke mere end det der tiltrækning i starten. Tiltrækning, ja. Selvom hvis du ikke engang, lad os sige, at du ikke er det som den person, du vil have als præference, du kan stadig godt gøre op for det med at tale til dem. Hvis det der kommer ud af din mund bare er, du ved, sparti fornuftigt, kan du følge mig? Ja, 100%. Jeg har det også bare sådan, hvis en kvinde ikke vil ændre på sig selv, ligesom, hvis hun har sin krop, og hun er tilfreds med den, så skal jeg ikke ændre på den, bro. Hvis det er hende, forstår du mig? Hvis hun er tilfreds med, at hun er lidt buttet og sådan noget, bro, lad hende være det, bro. Ja, præcis. Så længe hun er, fordi er det ikke meningen, hun skal være glad? Præcis, så længe hun er glad, bro, så er jeg glad. Ja, så then is good, bro. Exactly, then is good, come on. Jeg vil sige face over body, bro, fordi face, det er det, der skal være på de barn. Prøv at forestille dig, hvis du går sammen med en... Face er det, der skal være på de barner? Ja, fordi forestil dig, du går sammen med en, der ligner en skraldespand. Jeres børn kommer til at ligne container, så. Forstår du? Det er fucking vildt, det der. Så ansigt betyder meget, bro. Shrek, mini-Shrek. Ja, det er sådan noget. Hvordan kan man sådan der for en dreng... Nej, vent lige, det gik på det. Jeg vil lige ved at sige, hvordan kan man få en dreng til at skifte i sengen og sådan noget? Det giver ikke nogen mening på det. Nej, det godt. Hvordan kan kvinder få en dreng til at sådan der at ændre sine vaner i sengen, hvor man? Hun fortæller ham det på. Er det ikke sådan noget? Jo. Fordi ved du hvad? Jeg føler, der er mange det der kvinder, der hører typisk, de er bange for det der at sige, at de gør noget forkert. Men som dreng ikke. Man vil bare have noget at vide, kan du følge mig? Man vil bare have at vide, gør det her, du ved. Du gør det her, kan du følge mig? Hvad kan man sige? Det er en form for teamwork, forstår du? Man arbejder sammen, så du ved, man lærer hinanden at kende, forstår du? Så for eksempel, hvis hun rider slow, du ved, så kan du sådan... Du ved, når i momentum, ikke, du kan sige sådan... Speed det lige op, bro. Speed det lige op, bro! Eller du ved, måske sådan... Klap den lige, så speeder hun op, du ved, som en hest, bro. I don't know, bro. Klap den lige op, så speeder hun op som en hest. Ej, bro, det spørger jeg out of pocket, bro. Hey man, jeg håber, vi fik svaret alle jeres spørgsmål, som I selvfølgelig havde. Og hvis I ikke havde, så håber jeg, I er blevet klogere. Og skal jeg bare sige tak til BK. Nej, brother, er for Wavy til at være med. Og Magnus, som har været helt flittig og varm. Han har bare været der. Han er helt varm. Alle sammen, der er Discord i bioen til at få alle announcements, til at få mulighed til at være med i fremtidige videoer, Riz Royale og alle mulige andre ting, og hvor der er en virkelig nice chat, og bare generelt, du kan møde en masse fede mennesker. Ja, så bare kom derind. Og så tusind tak, fordi I så med. Husk at subscribe. Jeg ved, der er mange af jer, der ikke er subscriber, og like den her video, og ellers have en fantastisk dag. Take care alle sammen.
foran og bagved. Og de der lesbro, de skal bare suck dæk, bro.